I denne udgave af OBS skal det handle om gynækologi. Hvad tænker du, når jeg siger gynækolog? Tænker fisse. Hvad tænker du? Jeg ved ikke, jeg tænker sådan en læge, der undersøger sådan underlivet og sådan noget. Det er vel klogt at gå til gynækolog, men det er vel det. Så tænker jeg noget med en fisse. Kunne du overveje gynækologuddannelsen? Ja, det kunne jeg gøre. Ja, sikkert. Ja, sagtens. Det kunne bare være lidt mere interessant at studere sådan ikke fisse sig frem for kræftceller. Hvilke adjektiver vil du knytte til Slavic Life-holdet? Sådan lidt beskidt. Alkoholmisbrug. Snavset. Beskidt. Uren. Mudderblod. Fattige. Jeg kender ikke nogen. Så siger jeg. Jeg tænker umiddelbart ikke, at tandløse mennesker er sexede. Outsider. Hvad synes du om Paradise Hotel? Det er noget forfærdeligt noget. Altså, det er noget af det værste, man overhovedet kan begå. Det er overhovedet ikke en god ting. Det er vildt, at nogle mænd og nogle kvinder bliver tiltrukket af så unge, så unge individer. Og at de føler et behov for at krænke dem. Det er jeg ikke fan af. Hvad synes du om flyvende orker? Jeg synes ikke, de er særlig lækre. Jeg synes, at de er rigtig klamme og grimme, men jeg har aldrig set særlig mange. Jo, min lille søster havde engang nogen. Det er ikke det lækreste, jeg får. Så vidt jeg ved, så skulle det ikke være særlig lækkert. Hvad synes du om gynækologer uden grænser? Altså TV-showet, eller hvad? Eller sådan... Organisation. Nå, ja, okay. Er det ikke dem, der sådan tager til Afrika og sådan noget? Jo. Altså, jeg så en anden dokumentar om det engang, eller sådan noget, og så tænker jeg bare, at det var vildt fedt. Jeg synes, det er virkelig fedt, at der er nogen, der gider at tage derned, selvom det måske ikke er så sikkert. Eller Ja, jeg synes, de er rigtig dejlige. Da jeg var mindre, så troede jeg, at det betød, at de ikke havde grænser sådan, som sådan billedligt, ikke? Sådan, så at de sådan, ligesom går over grænsen på den måde. Ja. Men da jeg fandt ud af, hvad det rigtigt stod for, så synes jeg, at det var en smuk idé. Det er vildt så meget, de har gjort for folk i Afrika. Gynækologer er vel en form for læger uden grænser. Altså, kan man synes dårligt om dem? Det tror jeg ikke, man kan. Vi giver Grønt. Sort og blåt. hold klamydia til. Gurk. Hvad tænker du, når jeg siger gynækolog? Noget med jord. Okay. Okay, fedt. Er det rigtigt? Nej. Okay. Super.